lige... Nej, snak. Det er så ikke. Er det meningen, det skal være sådan? Det ved jeg ikke. Det ser ikke klamt ud. Prøv at se. Det er godt, at det skulle være rystet. Det er lige meget. Det var også... Det bliver blindet med den her. Hvor ser det ulækkert ud. Nej, jeg må gøre det. Det er faktisk okay. Så skal du mere i? Nej, jeg tror ikke. Så vil du med at komme ud her. Så. Og hvad så nu? Det siger. Det er sådan ulækkert med den her. Men, Ja, det bliver alligevel blandt. og hvad var det, der normalt? Der skulle normalt æblejuice i. Ja. Jeg tror, det bliver godt. Det er dufter ikke ikke. Det er brug så. Hvor ser det ulækkert ud. Den skulle ikke over. Hvad var det, der skete dem her? Var det 6? 5 eller 6. Hvor mange kom lige nu? 3. Ja. Det kører bare. Ja da. Hvordan synes du, det går? Det går ganske udmærket. Jeg har jo en fortid som kok. På verdensplan i at lave kager. Nej, jo, har jeg. Jeg fik huske mange. Var det ikke 5? Nej, det kunne det bare 6 i. Ja. Læg mærke til den fine struktur, den laver der. Jeg ved, den er vorter. Det gør jeg faktisk. Så. Nej, det bliver... Hvor ser du ulækkert ud, det der. Så putter man låg på. Ja, det gør man. Stikket skal lige stikke. Nej, man skal selv stå og ryste den, indtil den er. Det kan jeg sætte sauce. Går den selv i gang sådan? Ja. Filmer du? Ja. Så kan jeg lige lave det her. Jeg ved ikke. Ej, den skruet fast. Godt nok. Så er der bare... Nu er det snart Hvor det hele... Hvor det Fanta squash. Det bliver helt koldt her. Det er sjovt. Det er dampet ind. Det er sådan en røgdims. En røgdims. Måske. Pøv her. Nu har du også lært at lave smoothie. Ja. Jeg tror lige nede. Jeg tror lige, det her lige lidt mere. Og så lige lidt mere det der blok. Jeg synes, det er ret godt. Vi laver smoothie til 4 personer. Gør vi? Jeg er ikke sagtens. Jeg er god til at drikke smoothie. Ja, godt. Det er bare mit speciale der. Det viser det. Ej, skal vi prøve at putte en anden sjov i? Jo, vi skal putte det. Det er godt, det lige var noget der. Jeg putter noget i. Og hvad er det? Det er sådan noget, der ikke smager noget. Nå, Men det er sådan lidt underligt. det ligner krystaller. Ej, men lortet. Det bare rømmer helt op, og det bare pum. Så det er bare kapuff. Kapuff! Kakao i. Åh ja. Ej, det var faktisk være strækt nok. Ej, jeg skal lige putte lidt kakao. Men bare putte noget kattemad i. Ej. Ej, Det vil være lidt ulækkert. det skulle jeg godt nok snyde noget af det. Min helt var helt sort. Jeg tror, det er sådan. Puh. Jeg tror heller ikke, vi skal have det. Prøv at se, hvad der skete, den er bare næsten druknet. Jeg fandt ud af, at man ikke kunne... Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke få den helt i. Den lyder. Kan du ikke se, det er sådan en mund, som råber på hjælp? Sådan til tungen nu. Ja. Det er Bo.
til kakao. Nej, mærkeligt. En plante med det. Sagde du lige plante? Vi skal finde ad, selv klar med. Hvad skal vi hælde op i? Et glas, vil jeg gætte på. Ej, det skal vi gøre det rigtig fint. Gå væk, Kelly. Godt væk, Kelly. Jeg skal sådan her. Ej, min tær. Sådan lavede man til perfekte smoothie. Ja, sommer. Ja, vi har så ikke smagt den endnu. endnu. Den ligner, den er perfekt. Fuck, jeg er god til det her egentlig. Så er det gang. Er lige lidt. Amanda ruder. Så der var sådan mega fin glas, og så er der bare sådan 2. De er da også fine, dem der. Det er de da ikke, sikkert. Ej, man kan bare høre, at der er sol i. Det lyder faktisk sådan lidt ligesom Det er yoghurt. sådan blå. Ja. Så,